Mindre til dyr, mere bamsefest. Hos Bød og Bær kan man holde en hel fødselsdag. Vi kalder det et bærparty. Et bærparty er en sjov fødselsoplevelse, hvor hver en gæst skal lave sin helt egen bamseven. Og vi klarer det hele fra start til slut. De erfarne bamsebygger guider børn igennem hele festen, og vi sørger for en masse grin undervejs. Det er nemt at booke. Man starter med at vælge sin partypark, og så finder man en dato, og så er man klar til at fejre. Først vælger hver gæst sin helt egen bamse. Så går turen til fyldestationen, hvor bamsen skal have sit krammelfyld. Derefter får bamsen sit eget hjerte i den hyggelige hjerteceremoni. Herefter kan bamsen få sin helt egen lyd, hvor man kan indtale en lille besked, eller måske en lille grin, og selvfølgelig et outfit. Sidst tager alle sin helt personlige bamse med hjem. Et personligt minde fra en dag fyldt med en masse sjov. Vi klarer det hele, så forældre kan slappe af. Klar til den hyggeligste fødselsdag i klassen?